Hvem siger noget? Det er næsten ikke til at holde ud det her, vel? Ellers så kan det i hvert fald slet ikke holde det ud. Så spring i igen? Jeg gør bare det. Hvad? Ja, jeg gør bare det. Okay. Asbjørn, vil du ikke også springe i? Ja, jeg skal lige op. Klar. Ja. Maveplasker. Haha. Kom så, Tarzan. Nej, du har dem på. Det kan jeg godt forstå. Det er svært. Det er et problem at svømme. Kom nu, Asbjørn, så slukker jeg nemlig. Ja! Woo!